du er så klar. Prøv at høre. Der er, jeg ved ikke, om I er klar over, at vi har en virkelig, virkelig fed præmie til den af jer, der vinder. Det er en vandrepokal, som Mogens Lykketoft hev hjem inden sommerferien, så han har haft den eneste, der har haft den i flere måneder. Og på trods af det, så overholdt han ikke vores aftale om at aflevere den tilbage i september, så jeg måtte ud i går selv og hente den. Ja. Hej, Mogens. Hej. Hej. Vi skal bare lige have pokalen, fordi vi starter op igen her, men... Jeg vil ikke have med den. Den er så flot. Men det er jo en vandrepokal, så vi skal have den videre til den næste vinder. Okay. Nej, du må ikke tage den. Men Mogens, du har haft den hele sommerferien. Jeg bliver nødt til at tage den. Du bliver nødt til at tage den. Vi går en stor vinder, så jeg kan vende mig til takken. Jeg skal have den. Nej. Tag den. Og du har haft den så langt, som bare for 3 måneder. Ja. Ja. Den kan blive din. Den er stor. Den er stor.